Fint. Nu kan så kan jeg godt få den redigeret. Det er meget lettere at få redigeret video, hvis jeg er op til med Fraps. Fraps, det lagger også meget mindre, så det er nice. Nu kører jeg helt til med 60 fps. I stedet for, at vi har sådan en lag i video. Eller jeg har nogle små drops, men det er ikke overdrevet. Hvad har du at sige til det? Karl, det står bare derop. Sigurd, jeg skal også... Sigurd, du skal også til at have sådan en mega derp face på din. Jamen, så tager vi Karl smut, og så sætter vi ind på dig. Du bruger ting at forestille dig. Det er det, altså hvis de bare havde været lidt mere lige opad, så der havde været en, der ligesom gik mere opad, og så lige sådan ned til siden og så et eller andet. Så er det faktisk lignet i pæmpe. Ligesom den der, kan du huske det der billede der, for I smoke weed every day? Hvis du havde lavet noget, der lignede den sådan i Minecraft, så tror jeg faktisk godt, det kunne have lignet en palme. Ja, det vil se, vi ses, jeg lagger, så nu kan jeg bare flygte. Og før eller siden af... Ja, yes. Nej! Hvad fuck var det for noget lort, jeg laggede i? Og spillet starter. Ja, skrid dig, du har en mega grim skin. Ja, jeg ved det godt, du er pisse grim. Ja, puha, vil du så smut? Ja. Ja, du får mig til at lagge. Gå så væk, du får mig til at lagge. Vi er optaget kraftet ved her. Svin, mand. Hvad er det, man spiller, der quittede? Fucking svin, mand. Kom så, herover, sut min pik, Carl. Kom så, sut min dut. Flygt til Sigurd, han gider ikke at suge min pik af. Ordentligt super kur. Wow. Karl, jeg ved godt, at den der Tiny Toast intro ting der, den har, eller introen har næsten fået, det jeg ved godt, det ikke er meget, men den har næsten fået, jeg tror det er omkring 20 visninger, og så den første video, jeg lagde ud, den var sådan 6 sekunder. Den har fået 6 visninger eller sådan noget. Ja, Carl, der er en mega derp creeper. Carl, der er en derp creeper i teenage skin. Ind i midten, ind i midten, ind i midten. Jeg har den, det er en orange creeper i rød hættetrøje. Carl, Carl, bagved dig. Der, Sigurd, den er over ved Sigurd, den er over ved Sigurd. Det der er han flygter, han flygter. Fuck up, dø dit dumme dyr, mand. Åh ja. Hva? Nå, det var Carl. Ah, der er en sjovt pick på ham der! Carl! Sigurd bagved dig! Carl, prøv at se her! Carl! Jeg vil svære med! Ja! Ja, det er han der stadig! Åh, jeg kommer og slikker dit røvhul, Carl. Høj, det kravler også lige derop. Tak fordi du også forstod min pik, Carl. Nå. Oh fuck. Få en kiste og så bare flygt. Fuck, jeg har 8 pile. Jeg har 8 pile og 8 ben. Fuck what? Slag. Fuck, jeg kommer til at kaste min kompas. Fuck ham. Stark, jeg har Stark, fint. Og jeg har også... Ja, jeg har min hund, så jeg kan spawn. Sådan. Ja, jeg får bare den hund, hvor de kan hjælpe mig med at... Jamen, jeg tror, jeg skal bruge kød. Kør så. Nej. Så peger jeg med din hund. Oh shit. Ja, kom her. Der og der. Nu laver din unge. Nå, fuck det. Det er sødt. Jeg slår lige en ko over kanten. Farvel.
Karl, åben går til angreb. Den er fucking sindssygt. Lad parkour hen over den. Den gør løgn. Jeg nakker dem pisse hurtigt. Okay, tag kyllingen. Tag kyllingen. Med nogle gode hunde. Ja, så kommer den lille unge der. Sigurd, prøv at se min hund her. Det var ikke nok til at kunne lave en hund mere. Hej. Han, har du mere sæd? Har du noget sæd? Svar mig, har du noget sæd, så vi kan få nogle flere unger? Nej, der er den ikke. Og hun er for at fandme grisen. For at fandme grisen til at flyve. Nej, nej, jeg tror det er hunde, de var over kanten. Det gjorde de ikke. I skal, har I fået nakket nogen? Eller, nej, har I fået samlet en masse træ? Hvor fuck er min hunde henne? Min hund, de sidder fast herover. Hvad laver I, han, de spasser? I har ikke tid til at danse. Ja, det er herovre, jeg er. Præcis den her grimme gris, der skal dø. Utiv! Sigurd har vist. Karl, tog du bedstefar? Der er lige nogle forbindelseproblemer. Åh, fint. Det var... Jeg er sønnen, der har lært at tæmme dyr. Og du bare han det syge. Vi har to sønner. Nej, I skal kræfte med komme. Ja, de er faktisk mega syge, de får ikke grisen til at bruge katten. Nej, I får grisen til at bruge katten. Ja, min ene hund lavede selvmord. Nej! To af min hund, de døde. Nej, en af min hund brød af grisen, ikke også? Den truller i, den drejer lige op før hullet, og så hopper min hund ud over katten. Mega dumt. Og det har jeg på video, det er fucking godt. Det skal fandme bare spilles i slow-mo, hvis jeg bare står no. Åh oh, nej, har du skrevet det? Jeg skal fandme have min hund efter mig. Okay, jeg skal have mor til at passe med ungen. Det bliver fandme sjovt. Okay, kom her min hund. Pas på. Ja, Sigurd, gå ned i hullerne. Gå ned i hullerne, der er mega meget jern og sådan noget. Og jeg har fundet en snowman. Jeg har fundet en af det der, der kaster med snowballs. Ungen kommer. Hvor fanden er moren henne? Det er vi sgu skide på. Sigurd, der ikke noget med hundene, de kommer, når man er langt nok væk fra dem. Ja, det er også det, jeg mener. Hvor er den meningen, en hund den er? Ja, de har bare fucking mange enderpearls. Det er en mega stor bag af enderpearls. Det var cheated. Min hund kan ikke, min unge kan ikke engang skade, den går bare ind i grisen. Kom så. Ja, nu gik den amok. Fordi jeg også med. Dø din... Nej, du skal... Lad nu være med at hoppe, dit og svæge hundevalg. Du kan ikke ramme konen, når du hopper. Den kan ikke engang fange konen. Konen er for hurtig. Konen er for hurtig, så den kan ikke engang fange konen. Kom så, dø. Dø for helvede, din lorteko. Jeg er nødt til at være... Kan jeg gå ned i de der huller der, der er rundt omkring på det? Der er nemlig meget i... Eller der... nej, det er mit internet, der er i det hele taget meget, meget dårligt. Det ved alle, mit internet er dårligt. Du lagger også lidt, Sigurd. Jeg tror simpelthen, det er bare mit internet, der er dårligt. Rigtig, rigtig dårligt lige nu. Det er bare sådan, det er sur røv. Min far har også lovet, at jeg senest til nytår får hurtigere internet. Og der kan være, at jeg kommer helt op på 20 megabit, og det vil bare være mega nice. Til at lave YouTube-videoer med, for eksempel. Nå, der kommer moren. Så kan jeg have sjov sex. Hvis bare venter på, at ungen bliver voksen, bror, så kan de nemlig have sjov sex sammen. Og der er du, Sigurd. Kom så, jeg tager angreb i min hund. Dun. Sigurd, prøv at se min hund her. Er ikke dygtig? Kom så, jeg nakker ham. Ja, han har også lige været nede i et hul, hvor der er jern. Ja, jeg skal bare lige have nakket den her. Okay. Lav lige en pickaxe til mig, så. Fint. Så går jeg lige hurtigt over og nakker nogle grise i mellemtiden. Sådan. Kom så, min hund. Hvor fanden er min hund? Det gør jeg da. Jeg plejer til at dø. Hunden, kom op. Hvad fanden laver I dernede?
Snowman flyver ned. Gå ned og redde dem. Se hvor en Snowman havde gået ned for at redde dem. Kom så Snowman, du vil gå ned og redde dem. Kom så, videre. Fuck, du er en god Snowman. Se hvor man ser Snowman, der går ned og redde dem. Ja, nej, nu går han den anden vej. Åh, oh, shit. Jeg hader pickaxes og server lag, det er det værste. Pickaxes på is og server lag, det er det værste, jeg ved. Er det helt så bare noget med is og rør og så server lag. Okay. Tigger, du behøver ikke at tage det samme sted som mig. Det er hurtigt, hvis du går... Carl, altså vi er dogminer, vi er ligesom vant til det. Det er også mega nede, at den ikke gider at skifte mit skin, det skal jeg lige have fikset. Hvad fanden laver min hund? De skal ikke... Hvad fanden laver I? Nå, de er blevet sure på den her gris, der jeg slog på et tidspunkt. Hvor I kunne komme op og angribe, nu er de blevet sure på den. Nu står de bare derovre. Nå. Skal. Det er også en høj prioritet at få et jernsvær. Det er ikke nederen i, nogle gange falder ud, hvor mit internet er så lort. Og nu tror jeg helt, vi har mistet forbindelsen. Åh, nej, fint. Jeg tror lige, ja, det er bare det med, så kan man høre alle de der knitrende der, så jeg bare venter bare på det der, den begynder. Se, hvor der er en dungeon hernede! Se! Nej, det er Stronghold, men altså, jeg troede, det var måske sådan en special dungeon, de selv har lavet. Og man spurgte, der er en tripwire. Der er tripwire, jeg har det samme. Der var en fucking bue i. Åh, men jeg har 8 pil, jeg har 8 pil. Hehe, sig godt. Hey. Ej, du kan komme her, så kan du. Og jeg har nok til også at lave en bue til Carl. Jeg har nok en bue til at, jeg har nok string til at lave en bue til Carl. Nej, tripwire, det er en, der laver et redstone signal. Der laver et redstone. Nå, det ved jeg ikke. Det kan du godt gå ind og kigge. Nej, det er til lava, der kommer ned fra loftet af, hvis noget. Vi kan prøve... Her, der er masser af gratis redstone. Ja, det var den til lava. Vi skal bare det smadret, sådan. Nu kan det ikke rigtigt. Åh, der er pistons! Se hvor der er... Nå, det er her, der er stik i pistons! Okay, se hvor jeg tager... Det tror jeg. Se hvor vi tager nogle stik i pistons, så kan vi to lave en fælde. Vi skal have sådan en mega stor fælde, som er... Nej, vi skal have sådan en flugtvej. Nå, tak. Skal vi så trække i håndtaget, så... Og så skal vi have sådan nogle notebooks, der begynder at spille... Du. Også tage alt redstone, vi kan få brug for. Vi ved aldrig, hvor meget vi får brug for. Nej. Okay, jeg bliver lige lidt hernede, så kan du gå op. Jeg tror ikke, jeg synes bare ikke Skybases, de er gode til sådan noget her. Okay, jeg tror ikke, vi skal gå længere ned, Sigurd. Jeg tror ikke, vi skal gå længere ned, selvom jeg godt kan lide at være hernede. Nej, jeg har ellers nok string til at lave en til ham, men fint nok. Hvis du... Det er fandme for nabs at sige det. Han kan ikke engang finde ud af engelsk. Er det Majestic Butter? Jeg er unsubscribed bare på grund af, han sagde det. Også fordi jeg heller ikke ser Minecraft gameplay så meget mere. Hvor har vi dig hen, Sigurd? Hvor er du gået hen, Sigurd? Sigurd, hvor... Er det dig, der er gået ned? Er du gået længere ned, eller hvad? Nå, ja, så er det dig, jeg har set dernede. Jeg venter bare på min hunde, de kommer. Carl, hvor er du? Er du over ved spawn? Og jeg har fundet pumpkin! Wow! Nej, det er også det vigtigste, Sigurd. Vi kan lave en fucking snemand. Ret rundt med dem på hovedet! Ja, jeg retter sgu rundt med dem på hovedet lige nu. Ja, jeg har fået mig en pumpkin hjel. Ja! Fuck, jeg er sej! Wow! Ja, den er faktisk god måde. Den er god måde at ændre med, så det er ikke engang løgn.
Fordi når du kigger på dem med græskehjelm, så bliver de ikke sure på dig. Så går de ikke efter dig. Men jeg synes aldrig, det ændrer med en Carl. Jeg synes aldrig, det går efter mig. Ja, men jeg synes bare aldrig, det går efter mig, selvom jeg kigger på dem. Det var sådan lidt. Ja, der mister vi så forbindelsen. Nå. I siger det bare ikke, fordi I så må se jer forberedt på. Nå, der mister de forbindelsen. Det var meget sørgeligt. Vi skal have fundet Carl. Vi skal have fundet Carl. Ja, op på toppen af bjerget, Carl. Vi mødes op på toppen af bjerget. Jeg tager lige den her i den. Jeg tror, det ødelægger. Åh, fuck. Det var bare lige sådan mega brightness, der bare kom ind i fjeset på en. Og jeg siger godt, han laver en super kur. Så jeg slet ikke kan følge med på grund af, at jeg... Nej. Nej, Carl, det er det ikke. Det er en helt anden. Det er på... Se, hvad sagde jeg? Jeg har noget af det der stone der fra templet, vi måske kan bruge. Ja, min hunden, de kan min hunden prøve at slå på kur, men det går bare ikke der så godt. Vi går helt op på toppen. Toppen af toppen. Toppen af poppen. Altså, jeg tænker bare, hvem fanden overhovedet ser det lort på. Gå. Okay. Du skal ikke sige noget om, hvorfor, Brønd. Det ødelægger bare videoen. Brønd, du har nogle meget personlige ting i gang lige nu, Carl. Du har gået igennem en svær tid. Okay, Sigurd, vi bliver nødt til at bygge udenom ham lige her for nu. Okay, hvis vi skal... Vi bygger det op. Er det bare lige meget, hvordan det ser ud, eller hvad? Det skal bare kunne holde, eller hvad? Fint. Jeg tror, jeg prøver at indkapsle Carl. Og så tager han heller ikke... Ja, nu kan han ikke blive skubbet ned. Sådan cirka. Og sådan lidt. Prøv at vent. Ey, satan, jeg kunne ikke slå ham væk. Jeg vil bare slå ham over på den anden side. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Slå ham herover, så vi bedre kunne bygge. Min hund, jeg tror, at de faldt ned 5 gange, og er døde. Og jeg bygger... Det er vigtigt, at vi får væk herover på grund af... Det er nemlig imod derover, hvor de kommer fra. Jeg bruger bare alle de blocks, jeg har. Nå, kan du ikke også... Har du ikke... Åh, fuck, du har vel ikke noget cobblestone, har du? Har du en ovn? Ja, fint, så kaster der lige det her, og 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 det her. Der var masser af dyre ting. Jeg sætter lige nogle fakler. Ej, jeg har kun restet nogle fakler. Nå, jeg er sikker, der er lige én ting, jeg gør. Prøv at se her. Det der skal lige være dramatisk. Mamma, Twemba! Fuck, hvor jeg lavede. Prøv at vente, jeg tror lige, jeg sætter... Ej, den skal fandme ikke være short, kan jeg? Og ikke have den op på medium, eller normalt. Jo, det tror jeg godt, jeg kan. Og så graphics, de skal jo op på fancy. Hvordan så kan jeg nemlig, så kan jeg... Og nu har jeg kørt kun på 30 fps, men det er faktisk også fint. Det ligger ikke sådan helt overdrevet. Prøv at vente, jeg sætter den... Hva? Hvad fanden? Hvad fanden har du gjort med min hund? Hvad tænker du? Hvad mener du? Nå, jeg troede lige, du stod stadigvæk det samme sted. Skal jeg bare storme ind for diamanterne? Nej, vi skal sgu da have en vandpøl. Har du noget? Har vi nok til at lave en spand? Kan du ikke lige hurtigt at lave en spand? Det kan vi få der. Ej, jeg tør ikke helt. Det var meget risky, hvis kamer... Det er ikke sjovt, når folk bare går ind og siger, kan der boom til det, så er det bare farvel. Jeg bygger lige lidt mere. Jeg har lige 2 blocks. Sådan. Det er et smukt hus, vi får bygget, Sigurd. Det må du altså give mig ret i. Det er så smukt. Åh, så kan vi også lige have en crafting table her i siden, og en pumpkin, og nogle pistons. For jeg tænker, hvad fanden er det for lort? Vi skal spørge, hvad for en side, der er den pæneste, siger vi ikke. Og den her, prøv at se, hvad det er min side, den ser ud, Sigurd.
skal også lige nogle rest don't repeat og song på. Jeg sætter nu lige nogle rest don't repeat os her på huset. Ser det ikke smukt ud, Carl? Det er altså... Carl, det lyder røget. Carl, vi kan ikke høre dig. Ah, godt. Og ja, så kan der lige komme nogen herop. Du. Se, pynter det, Carl. Sigurd, han slog lige mit ene hund ud over kanten. Den er nødt til over det. Hvad skal hans navn indtil hvad? Den skal have navn. Den skal hedde Darwheel. Ja! Den skal hedde Dosti. Sådan, Dosti. Det er fandme et godt navn, Dosti. Nej, slå mig på kuren, Dosti! Har du set den speed, Carl? Kan du se, hvordan Dosti speed kører, når den går? Det er bare sådan tuk-tuk-tuk-tuk. Kom herover, Dosti! Ja, Carl! Dosti, lyt! Dosti! Ja, Dosti står og kan Sigurd. Det er ikke for at se, Dosti står og kan Sigurd. Det kigger bare væk. Der er en dernede, der er en dernede, jeg kan se en dernede. Shit. Ja, min hund kom lige til op ned på pressure plates. Damba, Johan. Nej, Sigurd. Jamen, jeg så ham her, hvor jeg kunne se et navn ligesom bevæget sig nede. Jeg kan sagtens fange på vores hold af. Jeg har det på video. Oh shit. Fuck, du har tæmper. Og godt, du har sne. Nej! Flyv! Flyv! Carl, den lever nede på jorden, det ved du godt. Nej, det slår mig. Den lever nede på jorden. Iron Man. I am Dickinson. Sigurd, vi skal sætte en dør i. Okay. Har vi noget træ? Har vi noget træ? Sigurd, kan du give mig 2 stykker træ? Tak. Hvor er jeg laver? Har du også, kan du give mig 3 mere? Plus 2. Nå, fuck det. Det er bare sådan, så kan jeg lave en økse, så skal jeg gå ned, bare for at det går hurtigere, så jeg, der er større chance for at overleve dernede. Okay. Halvdelen. Det er 4. Okay, Sigurd, du er min scout. Sigurd, du er... Der har set en mistænk... Jeg har set en mistænkelig gris. Det var sådan, nej. Det kunne sgu da være mega sjovt, hvis vi... Det kunne sgu da være mega sjovt, hvis vi alle sammen... Hvis vi bare var sådan mega alert, var sådan... Der er en gris her. Warning, gris. Sikkert en spiongris. En player med hacks. Okay, Sigurd, kan du se mig herfra? Jeg går over mod spawn. Det er bare sådan, det vil være fedt. Det er fedt lige at have nogen i ryggen, når man står sådan hernede og laver noget lidt småfarligt arbejde nu. Nu er det bare sådan, at vi tager det alle for seriøst. Det er bare sådan, nej. Okay, jeg har... Jeg kommer tilbage nu, jeg har 44 stykker træ. Nej, bror, vi, mig og Sigurd... Det er derfor, jeg siger, Sigurd, han skal lave en spand til mig. Hvor jeg placerer noget vand dernede, som vi så hurtigt kan hoppe ud i. Se. Jeg kan overhovedet ikke komme op, når jeg er så dårlig til parkour lige nu. Sådan. Ellers plejer jeg faktisk at være god til parkour, og det ved jeg Carl. For jeg plejer til at pone ham. Hvordan havde I tænkt... Nå, jeg kan ikke bare skrive skråstreg help, og hvad var det så? Skråstreg TP, var det ikke det, man kunne gøre? TP. Lego. Only VIP. Ej, det er fandme lort, så er det kun VIP. Ja, fuck, det er svært, Sigurd. Det ved du godt.
Jamen altså, jeg skal helt op på den anden side. Nå, sådan, fint. Ej, det er faktisk en pæn vej, Sigurd. Jeg tager min ord i mig igen. Ja, den kommer så ikke med mig på grund af for fag. Vi skal, jeg har nok... hvorfor er det farligt? God, jeg vidste det lidt, hvad det gør. Okay, jeg laver lige alt vores træ om til planker. Det er mig, der bygger det. Hvad fanden bliver du ind? Ja. Så vis noget sportsmanship. Hvor er huset, er så grimt? Hvor se, hvor smukt huset det er. Og jeg skal... Nej, jeg skal... Jeg har ikke engang noget udstyr overhovedet. Jeg har ikke engang et fucking svær. Jeg har bare lavet noget til jer selv. Jeg ligger også lige noget redstone heroppe, så kan vi have sådan et servicy, der I så kører rundt. Okay, Karl, kast det her. Pas på. Godt. Fuck dig, Sigurd. Bare fuck dig. Jeg laver lige noget mega sej på vores base. Jeg aner ikke, hvad det er. Nå, surt. Nej, nu laver jeg det kraftedeme til mig. Sådan, tak. Hvor er det? Kom med det. Prøv nu at se, Sigurd, prøv nu at se. Prøv at se her. Whip! Pressure plate. Karl, det er ikke sjovt. Vi flår pikken af dig. Og det kommer til at gå meget ud. Se! Prøv at se, hvad jeg har lavet. Nu kan alle se, hvor vi er henne. Ja, vi har en pisse, vi kalder mig kur på. Du. Fuck, jeg har intet mad. Oh, jeez. Hvad med maden? Og jeg tager lige de her to bacons, der ligger her, eller hvad fuck det er. Nom. Hvor meget mad har I overhovedet? Hvor meget mad har I? Sådan. Jeg bygger lige en trappe op. Prøv at se en smuk trappe. Det er bare det grimmeste hus nogensinde. Hej. Hvad er det, der er skrevet på skiltet herude? We are not here. Hvor meget mad er det overhovedet, I har? Hva? 7 hvad? Prøv at vente, Sigurd, hop. Nå, godt. Nej, det er fint, nu har vi en trappe. Sådan. Du har hvad? Fint, så kan jeg godt tage dem her. Så har jeg nemlig også 7 af de der pork chops, eller hvad de hedder. Cool. Du kan bare selv tage. Jeg vil godt have en... De der, de er til mine bukser. Det sidste jern, det er til mine bukser. Sådan. Fordi jeg har altså brug for nogle bukser. Mit navn er Anders, og mine bukser er lige blevet væk. Jamen, prøv at se, jeg har kraftedeme ikke engang en hjelm. Prøv nu. Jeg er den, der har mindst armer. Karl, for helvede. Så tager jeg det sidste jern, sådan. Nej, vent. Det sidste jern, det er mit. Det sidste jern, det er mit, bror. Jeg skal bruge det til at lave en hjelm med. Vent nu på mig, for helvede. Nej. Jamen farvel, nu har I tabt. Sådan nu. Nu bliver jeg ene. Nej, oh nej. Hvis I dør, så sluk jeres mikrofon, prøv at køre jeg nemlig solo her. Prøv at så bliver mit arso. Nå, fint. Så er det Nå, så er det bare sådan, så er jeg bare i gang med mig, sådan noget, i gang med at tage en fucking træ, og så bare sådan,
Okay, jeg kommer, ja. Jeg har jeres ryg, gutter, jeg har jeres ryg. Selvom I forlod mig, kommer jeg fandme at redde jeres røv. Løb I ind imod midten, eller hvad? Er det jer, der er gået nedenunder, eller hvad? Ja. Og der er Dr. Certificate. En written book. Nej, det kan jeg. Nej, Sigurd, vi skulle ikke have Er I inde i vinden? Jeg kommer. Åh nej, den her gang, der vinder vi. Fuck, er det jer der imod nogen i guldarmor? Er det jer i guldarmor? Okay, jeg kommer, bare rolig. Hvad? Fuck! Oh shit, væk! Jeg kommer! Væk for helvede, Willy, eller fuck du hedder. Nej, han kæmper for sit liv. Jeg kommer. Nej, der kommer en eller anden, der skader mig fra siden. Ja, der slået. Jeg fanger mig aldrig, Chewbacca. Oh shit, er de efter mig? Hvor er du? Chumba, Wemba, Chukweba. Oh shit. Chumba. Ja. Chewbacca er efter mig, Kajdi. Løb for helvede, Kenny. Fjerne din fucking testifik. Der kommer en fra team 2 af. Det kan jeg sige, det var ikke dramatisk for mig. Jeg flygter på Chewbacca af. Disconnected for bad music. Og der kommer en fra det grønne hold af, jeg hjælper mig. Der var en fra vores hold af, der... Hvad for hold er vi ude på? Hold 4! Fuck, der kommer en fra fjendens hold af, hjælp mig. Det var Nitro King, der kommer og nakker Chewbacca. Eller de er i hvert fald i kamp endnu. Jamen jeg er over i den der med bjergene. Sigurd, klap i. Og jeg ramte ham der Nitro King. Okay, men pas på, der er nogen, der chaser en anden. Jeg blev mega meget reddet af en fra den anden hånd. Se, hvor vi mener det. Jeg har fundet en enchanted bue. Hvorfor fuck kan jeg ikke tage den? Nej, jeg er nået at flygte fra dem. Og Carl, der står i midten. Under isen. Ja, godt, der er det. Carl. Vi overlevede det for tag. Ja, det ved jeg godt, han blev, jeg tror, er det Chewbacca, eller er det ham der, en anden en? Okay, det var ham, han var i gang med at nakke Chewbacca. Giv mig Jeg har ikke meget bling. Okay, Carl, vi skal passe på. Hvor meget mad har du i en teat? Hvor meget mad har du? Sigurd, klap i, vi kan ikke høre Carl. Sigurd, prøv lige... Klap i, hvad meget? Fuck, Carl, bagved dig! Det er bare en hvad fuck var det? Vi får ham, bare rolig. Nej, jeg må ikke dø. Der, vi fik ham! Fuck, hvor godt! Jeg har alle en sten! Nej, Carl, jeg skal væk, det deler vi senere, Carl, vi skal bare væk nu, fordi jeg har lidt liv, og vi har begge to lidt liv, vi skal bare op og recover, og så går vi ned og deler det. Aftale. Jeg mener det. Okay. Der er ikke nogen heroppe. Der er protection. Okay. Jeg tager diamantskone. Og så er der en hjelm med protection, en bukser med protection, og en, hvad du hedder, chestplate med Kan jeg prøve noget, vi deler. Okay, fint, det går vi. Sigurd, du skal ikke til at gå ind i spilbrønne, så får vi bare mærkelige kommentarer fra dig af. Stod. Hvad? Shit, væk. Hvem er? Jeg bygger sgu bare. Nej, Sigurd, hvad fuck er du sidder og leger med? Du får penge af mig. Nej, der er en, der er heromme, Carl. Carl, der er en heromme. Der er en heromme, han er fanget. Oh fuck, det er, han er fuld diamantudstyr.
Karl, han er heromme. Han har meget diamantudstyr. Der er han. Fuck! Fuck, han skader! To slag, og jeg har allerede mistet halvdelen af mit liv. Jeg flygter. Jamen, det er lidt svært, Sigurd. Karl, er han efter dig, eller er han efter mig? Og jeg har fundet en, der er død! Og han havde en hel masse syge ting! Jeg tager lige alle hans ting! Fuck jer! Nej, det var en eller anden. Han er efter mig! Det var om på den anden side af bjerget, gået fra. Sigurd, hold kæft! Fuck! Jeg flygter ned i grotten! Nej, jeg havde kun ét liv! Jeg havde kun fucking ét liv! Nej! Hvordan spectator, mand? Skrådstræk spectate. Ja, jeg blev så disconnected. Kan man bare join igen? Det tror jeg bare, jeg filmer bare den der screen indtil at vi hører, så hører vi bare fra Karls kommentar, commentary hele tiden. Så Sigurd, du stopper med det her musik der. Kai, hvordan går det? Flygter du? Altså Karl, hvis du går ned i det der hul der, hvor jeg faldt ned i, hold kæft, du får mange sindssyge ting. Det var vist en, han droppede nogle enchanted diamant ting og alt muligt shit. Jeg skulle aldrig være gået i krig mod ham, Karl. Jeg skulle bare være flygtet. Nej, er du død? Skal vi så afslutte her, eller hvad? Ligesom jeg gjorde sidste gang.